Det må vi kigge under den der. Jamen, velkommen til basketkort.dk. Den her gang, der har jeg min datter med på 5 år. Hun skal lige prøve at åbne nogle pakker. Bare sæt dig ned, skal jeg. Okay. Det er fra Bricks. Og så helt nye boost, helt nye pakker fra Contenders og deslige. Så vi skal lige, det er ikke fordi jeg skal lave noget reklame, det er mere for basketkort.dk og nye pakker jeg skal pakke op. Så lad os lige prøve det. Skal jeg lige pakke den op, skat? Skal du se her. Skal vi se, vi tager den bagfra. Prøv. Jeg har glædet mig mega meget til det her, fordi det er første gang, at vi får lov til at åbne det her op selv. Det er normalt kun noget, skal jeg være lige at sige, at man i Breaks og Deslige, det er ikke noget, jeg selv har købt. Det er fedt, skat, du sætter det op på bordet. Prøv at lige vand med at åbne, skat. Vi skal lige se det hele, ikke? Vi har Contenders 2021. Du må godt sige noget, skat. Hvad vil du sige? Du kan sige hej til Lasse. Jeg kan se Lasse, han kigger med. Kan du sige hej Lasse? Hej Lasse. Yes, så har vi dem her. Den 3. Boom. Og skal vi lige se, vi kan lige... Boom, skal vi se her. Chronicles. Skal vi se, vi kan lige gå igennem. Vi kan lige lægge det her. Boom. Boom. Det er pakkerne, vi skal prøve dem her. Så kan vi lige hurtigt gå igennem for Bricks. Så har vi den her. Og det er Bricks fra min gode ven David. Men ingen reklame, det er sgu ikke det. Det er bare lige for at se hurtigt. Jeg kan sgu ikke engang huske, hvad jeg finder. Jeg mener, der var en auto også. Luka Doncic. Jeg kan godt se, at jeg skal lige have sleevet det. Nu er jeg også meget sleeve nørd selv. Så Ole skal. Pas på kortene. Der er noget, skal vi se. Det var en... Zion Williams. Det var den auto. Den er meget fed. Hvor er Pam Saxen fra? Nå, 2 sekunder. Nå, det er fint. Du er ikke så meget for Breaksen. Det kan jeg altid smide op senere. Det var primært... skal vi se. Det var de her 3 bokse. Du kan lige sætte dig ned her, skal jeg? Ja. Skal vi prøve dem? Må jeg klippe far? Du, det må du. Du kan prøve dem her. Skal vi tage den der? Hvad er fint? Skal vi tage, skal vi tager først den. Den der. Bum. Du må huske, du må ikke klippe i kortet. Du kan lige åbne der. Prøv at se her. Du kan slippe. Du kan lige gøre sådan der. Det har jeg set alle de andre store drenge gøre, så det gør vi også. Ej, så åbne. Så tager du det der plastik af. Ja. Yes. Og som sagt, det der med at åbne kort, det er jo for alle aldre. Altså, nu ved jeg, at Lasse også har en lille en, men der er sikkert mange andre derude, der også har en lille en. Og det er... Det er bare med at få de små med på vognen også, hvad jeg ved at sige. Det er hyggeligt. Ja, hvad vil du sige? Bare sig det. Du samler på Pokémon-kort, ikke, Flo? Ja. Nemlig. Og i SFO. Det er rigtigt. Og jeg er ved at gå i skole. Det er godt, skat. Skal du se, så har vi dem der. Skal vi prøve at vise op til kameraet heroppe? Ja. Hvordan det ser ud? Ja. Og hvor mange, skal vi se, der var 5 pakker i, med 8 kort i hver. Så tager vi lige først den her. Så viser vi lige. Bum. Ikke flere kort, ikke med den. Der er nogle her, kan du se. Så lægger vi dem ud her. 5 styks. Skal vi prøve at åbne stille og roligt? Ja, må jeg åbne? Ja, jeg kan klippe. Nej, man kan godt. Jeg tror, det er bedre fra, han ikke klipper, ikke? Hvorfor må jeg ikke klippe? Jamen, det kunne være fedt, hvis vi klipper korten over, imens vi er live. Ja, vi må heldigvis ikke klippe korten. Nej, vi tager dem her. Det har jeg set. Det kan man gøre.
Det er en super god måde at gøre det på. Bum. Og så gør man sådan her. Ja, stille og roligt, stille og roligt. Tag mod her, så du kan vi vise det. Ikke bøje kort nu, vel? Stille om. Hold, du kan holde sådan der. Okay? Prøv at komme herover. Bare stille her. Sådan der. Og så kan du prøve at vise stille og roligt. Sådan der. Kan du prøve at se den her? Ja. Så viser vi den her. Stille og roligt skal den. Ingen af gangen. Så lægger vi dem her. Ej, jeg vil sige, det der med at klippe, det er ikke noget, jeg praktiserer hver gang. Men virker der nogle gange, skal vi se. Stille og roligt. Ikke hold på midten, skat. Hold herude. Hold herude. Bum. Rudy. Skal vi have noget? Skal have nogle spillere, vi kender, ikke skat? Må jeg holde? Det må du godt. Kan du se den der? Season tickets. Ja, giv slip, skat. Og så har vi den her, som der lige vender op. Whoop. Ikke bare slip. Sådan der. Ja. Og den her, som der vender op. En boks. Hov, du kan slip. Ham kender vi jo alle sammen jo. Jeg tror, det er noget baseløg det her, ikke? Men Giannis. Bum. Og den her. Vil du slip? Og så har vi De den. DeAndre, hvad står der, skat? En Chicago, du kan slip. En Bulls. Og så DeAndre. Tager vi den næste her, kan du se. Ja. Må jeg klappe lidt? Skal vi prøve at gøre? Whoop. Må jeg ikke? Jeg tager den lige ud til dig, skal. Så vi kan høre, der er kamp om, hvem der skal åbne korten her. Whoop. Jeg kan faktisk godt, men min far siger nej. Ja, så stille og roligt. Så har vi den her. Kan du give mig en stille og roligt? Kan du se den? Bum. Stille og roligt. En Bradley Beal. Oh, det er bare en slip, skat. En Jamarant. Der er ikke noget, det er noget base. Kan slippe her. Lonzo Ball. Har vi alle dem her? Flor. Det er godt, vi to bliver... Nej, giv skat. Det er godt, vi to aldrig bliver breaker, hva'? Det kommer ikke til at ske. Og her. Jackson Jr. Boom. Og... Jo. Jeg ved faktisk ikke helt. Skal vi lige prøve at se? Find en autograf, eller et memory card, per box. Det gør, at vi kan finde en. Skal man holde dem sådan her. Prøv at holde dem sådan der. Hvad var det nede under? Så kan vi lige se. Den er tyk, den her, som man siger. Ja. Det kiggede jeg også på lige før. Prøv at tjekke den ud. Den tjekker vi ud her om lidt. Så skal vi lige se den her. Og den er hvid. Den er hvid. En Russell. Skal vi lige tjekke den ud? Der er noget jersey. Den er hvid. Så kører vi fingeren ned i. Isaac Stewart. Der er ikke noget nummereret. Jeg ved faktisk ikke, om de kommer i noget nummereret i dem her. Jersey. Fedt. Fedt. Jeg åbner lige far. Hop, skal jeg lige tage den? Far, jeg kan ikke gøre. Nej. Så kører vi lige. Hold kæft, mand, de to. Vi bliver de nye breaker, hvad skal? Så lige den her, så jeg så har vi ødelagt alle kortene. Det kommer ikke til at ske. Hop, der er en Bulls. Så hold den sådan der. Sådan der? Ja. Så kan du give mig den. Se den her. Hop. Det er Bojan. Og en Russell Westbrook. Skal vi se. Kan jeg prøve at se den? Stille roligt, stille roligt, stille roligt. En gang. Jaylen Brown. Og en... Ja, en eller anden green. Fedt. Stille roligt, skal jeg sige det til mig, skal jeg sige det? Skal jeg sige det til dig, så kan du sige det? Nej, prøv at sige det. Nu gør vi sådan her. Men far, hvorfor må jeg ikke sige det? Det gør vi begge to. Se, du kan holde de der to. Så her. En Ben Simmons. Ikke holdet i hjørnet, skal. Det er ikke så godt. Sådan der.
Giv slip. PJ Washington Jr. Og så har vi noget... giv slip. Draft class. Patrick Williams. For Bulls. Jeg siger bare, hvor Jordan henne, men... Så er vi Flor, Lasse, han siger, du gør det rigtig godt. Er det ikke fedt? Jo. Smækker sej. Men husk, og jeg er også mega god til det her. Jeg har aldrig prøvet det, men nu prøver jeg det i hvert fald. Nemlig. Så går jeg autografkort. Nej, bare en gang. Ja, vi kører videre. Og den anden sidste pakke. Kører videre her. Og så tager vi de, så tager vi den anden, og det... Så har vi to pakker mere, ikke? Ja, to pakker, som vi skal åbne. Og så har vi den her. En Buddy Hill. Jeg var ærlig om, jeg er slet ikke med alle de nye spillere. Jeg kender kun lige... der kender vi en. En Luca. Det ligner ikke noget specielt. Det ligner en ganske almindelig noget base-aløg her. Men ham kender vi. Det er også godt. Ja. Så en af gangen her. Patty Mills. Det er fedt, skat. Er vi som lige alle sammen? Tak. Kevin Love, stille og roligt. Flok, det slip. Du må ikke hive ind. En John Wall. Og her. Nikolaj et eller andet. Det er et eller andet pigenavn. Yes. Så kører vi den sidste. Nej, Flok. Jeg kunne ellers så godt sidste. Så kører vi den sidste. Og der er to sidste. Det er den sidste nu her. Ja. Skal vi stille og roligt? Stille og roligt, skal. Bum. Hold dem sådan der. Og så tager dem lidt på. Yes. Stille og roligt, ja. Vis en af gangen. Og en Turner her. Og en Zach Lawine. To sekunder. En Bulls. Var de her to blå sammen? Er de sammen? Ja. Clay Thompson. Det kan man også godt. Stille og roligt. Giv slip. Hup. Fedt. Det navn kan jeg ikke udtale. Ikke rør den. Og en Pascal. Nej, ikke vise alle sammen. Du må ikke vise alle sammen, skat. Sådan der. Bare lige slip. Så kan du vise den der, du har der. En Jaden McDaniels. To flor. Rolig nu. Sådan. En draft class. Hvad fanden. Jamen, det kunne godt være, at vi to skulle starte et break. Skulle vi gøre det, skat? Det går da helt med mig. Jo, okay. En Kobe White. Ham kender far godt. Boom. Men det gør I nu. Måske ikke. Markus. Så stille og roligt. Boom. Det var første pakke. Skal vi lige hurtigt... Flor, stille og roligt. Vi skal lige vise her. Prøv så her. Fik en Luka Doncic. Og en Jersey rookie. Isaac. Og noget DeAndre og Russell. Skal vi lige køre videre, Flor? Så pas på fingeren. Vi skal nå blod på skærmen her. Skal jeg lige tage den? Inden jeg går hen. Sådan der, så kan du holde. Ja. Og har vi den her, som vi lige åbner nu? Yes. Og den her gang skal vi prøve at åbne den lidt mere stille og roligt. Men må jeg ikke nok åbne den? Jo, det må du godt skal. Så ikke rører kameras til tid. Nej. Bum. Ja, nok. Og så åbner man sådan her. Kan du se? Uden jeg ødelægger den. Ja. Skal vi lige lægge breaksene her. Boom. Og så har vi den her inde i, og så tager jeg den lige væk her. Ja. Jeg er mega god til det, synes jeg. Du er mega god, ikke bare kæmper. De tror, vi er fulde. Hvorfor gør de det, far? Sådan der. Skal du prøve at kigge? Prøv at se det her. Det er sådan en tyverisikring. Så hvis man ikke har betalt for den, så går alarmen i butikken. Og man skal betale for det hele, er det ikke rigtigt? Ja, og det her min far nemlig gjort.
Og har han betalt for det hele? Nej, det var godt. Skal du se, der er 4 pakker her og 5 der. Ikke også? 1, 2, 3, 4, 5. Hvad fanden skal vi åbne? Jeg synes, vi åbner... Du bestemmer. Den her. Okay. Og så åbner vi den her, og så... Du kan sætte dig ned, og så kan du prøve at åbne den. Ja. Og bare stille og roligt. Bare hvis jeg... Ja, du prøver ikke at kigge derovre. Du kan kigge herovre. Så prøv at åbne stille og roligt. Skal vi åbne med saks eller med hænderne? Jeg er lidt glad. Med hænderne. Det er fint. Så bare åbne stille og roligt. Og vi har bærbaren tæt ved siden af her, hvor den også kører på live. Og lillefisen er meget interesseret i at kigge derovre hele tiden. Ja, og det er fordi, vi skal snart holde fast for Amanda. Så, men det er og godt, så skal... alle gæsterne kommer. Super. Så kan vi invitere alle sammen derude til fest. Er det det? Ja. Okay. Så kommer bare alle sammen her. Nå, skal vi lige stille og roligt? En ad gangen. En ad gangen. Kan du give farten? Til en ad gangen, Flor, skat. Stille og roligt. Whoop. Vi kører videre, og så giver man næste. Og så tager vi dem her. En Rudy eller noget. Jeg kan bedst lide dem, som der er røde. Kan du bedst lide det røde? Og den lilla. Ej, det er Bulls. Er det Bulls? Det kan jeg far også. Jeg er totalt Bulls for en. Men det er jo kun 90'er, dreng her. Skal vi se? 2 sekunder. Sådan der. Og heller ikke noget specielt der. Nej. Og her. Og jeg glæder mig også mega meget til Amandas fest. Prøv at se. Ham her, den sorte, han var mega sej i den sidste basketkamp, han spillede. Oh, Jonas, skal vi lige det over. Og så her. Miles, Turner. Boom. Og de her to, og så skal jeg lige den her til far. Draft class igen her. Celtics. Oh. Og den sidste, RJ Barrett. Og så tager vi lige den her. Den er også noget almindelig base halløj her. Men fint nok. Fint. Fed kort faktisk. Fed kort. Altså man kan sige, korten er jo ikke lige så... Det er jo ikke ligesom de der statuskort her. Jeg synes, det er mega fedt design. Altså, men prisklassen er også noget helt andet, ikke? Vi prøver lige... Vi kører videre. Vi har 3-4 pakker tilbage. Ja. Nej, vi har faktisk 4 pakker tilbage. Har vi 4 pakker tilbage? Det er fedt, skat. Nej, ja, fordi vi åbner jo den her. Det er rigtigt. Og så har vi også stadigvæk den her. Chronicles. Ja, der er... Den tager vi til sidst. Yes. Så, stille og roligt. Ja. Tør lige den her. Og ved du hvad? Hvis vi er heldige, så finder vi et kort, hvor der er en, der har skrevet med en kuglepen. For det har jeg nemlig set. Og må man godt skrive på kortet med en kuglepen? Det må man gerne. Nej, det må man ikke, skat. Ja, du må ikke. Det er kun basketspillerne, eller det? Ja. Ja. Skal vi lige prøve at se? Vi tager en af gangen igen. Bum. Bradley Beal. Og da jeg kan lige se, nu er der faktisk 6 derinde at kigge nu her. Er det ikke sejt? Far. Ja. Er du okay mens du gør det, så går jeg lige ud til sig. Jo, det er fint. Yes, min assistent skulle lige tisse, så vi fortsætter. Ja. En Morant, John Morant igen. Det var meget fedt, hvis der lige var noget nummerering eller et eller andet, ikke? Men det skal der selvfølgelig ikke være. Kører vi videre her. Lonzo Ball. Heller ikke... Anthony Davis. Lakers. Og... Jaren Jackson Jr. Og noget Trae Young her. Gerne vi også godt. Det er også ham den sorte, som man siger. Julius og Tony Edwards draft class. Meget fedt. Jeg synes, det ligner lidt af de der NBA hoops, de nye i designet. Sådan der. Var den lækker, Edwards? Det skulle godt være. Fedt. Jeg skynder mig lige åbne en pakke, inden den lille kommer igen. Hvad ved jeg sige? Så kører vi lige. Bum. Og herhjemme i familien, der er vi lidt nørdede, så uanset spiller eller kortet, så alle kort bagefter, de bliver slibet. 100%. Alt bliver slibet herhjemme, og stort set røget oplevet os.
Og jeg er kommet igen. Så er du kommet igen. Vil du fortsætte? Ja. Og jeg vil lige ud og tisse og lave brud. Ej, så skal jeg. Det var fint. Det er dejlig info. Vi fortsætter. Så er den her. Kører vi lige her. Bojan. Ja. Vi kører videre. Ind med... Så giv mig... Russell Vest. De er flotte, ikke de der? Ja, dem kan jeg godt lide også. Det er fordi, der er sådan noget bling-bling på, ikke? Ja. Jamen, dem skal vi ikke kigge på, skat. Det kigger vi på, når vi er færdige her. Åh, jeg skal lægge den her. Et vælten på hovedet. Tror du, de er fulde, dem der laver kortene, siden kortene er på hovedet? Ja, nogle af dem tror jeg. Måske. Eller også er det maskinen. Hvorfor ser du det fra? Det ved jeg ikke. Skal vi se her. Draymond Green. Men far, hvordan kan de egentlig lave sådan nogle her basketkort? Det er fordi, de har en stor kopimaskine, og så kopierer de. Er det ikke sejt? De tager en masse billeder, når de er ude at se basketkamp. Og så laver de en masse kort på en kopimaskine. En Ben Simmons. Tænker jeg. Jeg ved ikke, om der er andre, der har et forslag til, hvordan de laver. Derrick Rose. Wow. Meget fedt. To sekunder. Kan du se den her? Jo. Og det er ikke. RJ Barrett. To sekunder. Det er fedt kort. Og det er den sidste, og nu skal vi over til den anden. Yes. Vi skal ikke lige åbne en pakke nu, men vi skal åbne den her. Kan du se? Ja, vi kører. Vi har sidste to pakker tilbage. Ja, og så tager vi. Og så tager vi den her. Ja. Og så er vi færdige, og så ved jeg ikke helt, hvad vi skal. Yes. Og så skal vi måske se... Ja, kom nu, skat. Vi skal stille og roligt. Yes. Bum. Og endnu en gang stor tak til David for pakkerne her. Det er super fedt. Ja, og... Det er sgu dejligt. Og jeg synes, det er mega hyggeligt at åbne dem her. Er det ikke også det? Jo. Lige ind. Nej, Flora. Hvor ikke kan jeg ødelægge hjørnet? Det er mega hyggeligt, ikke? Ja, det synes jeg. Og tidligere i dag, der ordnede vi de der Space Jam kort. Ja. Og det var også mega hyggeligt. Sådan der. Nej, for jeg sådan... Stil og roligt. Du må ikke, Flora. Du må ikke holde der. Du skal holde sådan her. Okay? Ja. Hold sådan der, Basse. Okay? Og så kan du give mig et af gangen. Bum. Så lidt længere ind med korten. Stå et af gangen. En Jordan. Godt høre, der er store diskussioner her, hvordan man gør. Ej, det er bare fordi, du må ikke ramme den der, skat. Bum. Og så kan jeg sige, at Lasse, han har lige skrevet, hvordan man laver kortene. Det kan vi snakke om bagefter. Det var ikke bare en stor printer, som far sagde. Men er det det, vi er, som det hvide? Nej. Ja, det er det. Det er roligt. Fedt. En body heel. Ikke noget specielt. Vi venter på vores jersey og auto her. Åh, oh, her. Der kom han. Luka Doncic. Bum. Ingen nummer 1. Jeg skal se på kortene her. Kommer den her? Det er fedt, skat. Du skal wow, lige se. Den her. Og så er det den her, eller? Skat, man kan ikke sige wow ved siden af kameraet. Så ved vi, at der kommer noget. Nå. En Patty Mills. Bum. Stil og roligt. Tager vi den her? Nej, Flor. En af gangen, skat. Okay. Kevin Love. Ikke noget. Og her. James Harden. Jeg kunne faktisk også lide den her som her, jeg lige der holder. Og her, slip. Dem kan jeg godt lide. En Bodan eller andet. Serbia. Jeg skal den næste dag. Bum. Og her er det den sidste kort. Sidste pakke, og så tager vi den der pakke, og så er vi færdige bagefter med den der. Skal vi lige prøve? Nu skal jeg faktisk prøve. Bum, så tager vi lige den her. Kunne det ikke være fedt, hvis vi klippede alle kortene på en gang? Åh, og så var de fede autografkort i her. Nej, det ville ikke være fedt, vel? Altså de der kort, som spillerne skriver på, ikke? Men husk, du må ikke skrive på fars kort, vel? Gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Kan jeg bare skrive, far, du er sød. Tak. Hold dem sådan her. Nej, hold dem sådan her, skat. Tak. Og så giver du bare far. Et af... Og så kan du se her, så kommer den her lige. Stille og roligt, stille og roligt, stille og roligt. Det er en rød en igen. En ja. Bulls. En Zach LaVine. Og så kører vi en Klay Thompson. Ham har vi haft en gang i dag.
Og så kører vi en kislev. En Caris, Levard, eller andet. Hmm. Så kører vi floren ned med den. Okay. Pascal. Sådan. Ind i kæmpe. Bum. Og så har vi en rød ind igen. En Bulls. Med noget ordentligt rester til hår der. Kobe White. Og så kommer den her orange lige, som folk skal holde. Og det er med, og det er med en basketbold. Det er flot skat. Det er mere for alle detaljerne. Åh, den er tyk. Skal vi vente den? Skal vi vente den tykke? Åh, oh, hvad er det her? Åh, oh, den er hvid. Ikke rør på den, skat. Therese, Max, C. Kan vi lige tjekke noget? Stille og roligt. Der er ikke noget nummereret her. Jeg ved ikke. Ved I, om man kører nummereret derude, eller hvad man gør i dem her? Eller om det kun er jersey? Men vi har nemlig to af dem nu. Vi har to, for det der. Ved du, hvad det hvide er? Nej. Det er sådan en spiller. Det er fra hans trøje. Der er nogen, der har klippet hans trøje. Må man godt klippe tøjet? Nej, det må man ikke. Nej. Yes, vi lægger den ned i gemmebunken. Skal vi gøre det? Ja, og så tager vi lige den her. Cole Anthony. En craft class. Så kan jeg nemlig se lige pakken her. Ja. Og vende op. Og det er det samme. Det er nogle andre kort, ikke? Ja. Skal vi se her, hvad vi kan finde? Der er... Og det kommer til at tage lang tid derude, kan jeg lige så godt sige. Der er 40 kort. Og... Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, at det ikke bare er en stor park, måske. Og der kan vi blaste exclusive pink pearls. Først skal jeg prøve dem. Skal vi prøve dem? Prøve dem at tjekke det ud. Det kunne være vildt, hvis vi fandt noget helt vildt stort, ikke? Ja. I dit første live break åbning her. Men det er ikke sidste gang, vi skal åbne, vel? Og pas på fingeren. Bum. Så tager vi lige saksen væk, og så åbner vi. Så nemlig se lige her. Så åbner vi. Tak for det, Lasse. Ja, tak fordi du skriver til os. Ja. Og vi skal lige se, hvordan du skriver, og vi skal lige se videoen bagefter. Okay, skal lige vente. Skal vi lige se. Her, der har vi den. På her. Nej. Der er... Der er 8 pakker i. 8? Ikke så højt. Der er 8 pakker og 5 kort i hver pakke. Skal vi prøve det? Og her der skal man kigge efter kort, hvor de har skrevet på. Okay. Du har haft kort, ikke? Skal vi prøve? Men så har du prøvet at se. Men der er jo kun en sidste tilbage. Du behøver ikke kigge det op, skal. Så. Jeg vil gerne kigge heroppe. Det her. Prøv at tjekke det ud. Prøv at tjekke det ud. Det her har du set mange gange. Ja. Vi prøver. Sådan der. Tag lige en kort med her. Er der mere i her? Der er ikke mere i. Vi lægger den væk. Dem her kan man også godt bruge til at sende kort med. Det er der er mange. Skal vi lige tælle dem? Jeg synes, de virker lidt. Nej. Fed kort. Skal jeg tælle nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se, der er 8 af dem her. Ja. Og først skal vi starte. Så tager vi den første. Du bestemmer. Hvad for en skal du starte med? Og husk, der er 5 kort i. 5 kort i. I hver så park. Så tager vi den her. Ja, yes, så lægger vi dem herover. Så tager vi dem næste gang. Bum. Skal vi åbne? Jeg må gerne åbne. Du må godt åbne, skal. Og vi åbner uden for kameraet eller hvad? Stille og roligt. Er det okay? Ja. Kan jeg se her, hvad der kommer lige her? Stille og roligt. Stille og roligt. Så er det kommet. Sådan der. Og så tjekker vi lige designet. Vent op, stille og roligt. Hold den. Wow. Oh, der er noget der. Du ikke kigger alle sammen, skat. En ad gangen. Okay. Giv slip. En J. Morant. Prøv lige vent. Morant. Vi lægger dem prestige. Vi lægger dem. Jeg synes, de... Skal de være så bøjet? Det ved jeg ikke. Vi lægger dem her. Stille og roligt. En ad gangen. Cam Redis.
Der, stille og roligt, Flora. En rookie. Boom. Oh, og hvem har vi her? Hvem har vi her? Kan du se det? En LeBron James. Skal vi lige... Ja, fedt godt. Ej, der må godt være lidt bling-bling på. Og her, der har vi... Her, der er bling-bling på. Der er bling-bling. Skal vi lige tage den her? Ej, du hoster meget, Oscar. Ja, det gør jeg vist. Keldon Johnson. Nå, vi prøver en pakke. Nummer to. Nummer to, som lige åbner sig i kigger. Skat, de venter. Og jeg venter også. I venter, I venter. Det kan jeg. Ja. Så åbner stille og roligt. Og kig på, at slippe, skat. Man skal nemlig passe meget på kortene, når man åbner, ikke? Prøv at se, der er også noget bling-bling. Kan du se det? Men det... Der er to bling-bling. Vi venter. Vi venter. Okay. Hold den. Så tager vi stille og roligt en af gangen. Man må ikke vise det hele helt med, lige med det samme. Så, hey. En Carmelo Anthony. Bum. Vi smider ned på bunken her. Vend lidt. De vender nogle gange om, så er jeg nødt til at vende korten om os. Det er fordi dem, der har lavet dem, de har været fulde, ikke? Så det er bare vendt dem på hovedet hele tiden. Ja, og nogle af dem er også guld. Ja, prøv at se her. En rookie. Oh, og ham her. Prøv at se. Det var ham, den sorte, der var helt vildt god i den sidste kamp. Ja, den, nu har vi to af dem, eller måske tre eller nogle flere to af dem. Så prøv at se her. Oj, der har vi en Tyler Hero. Der er også glimmer på. Der er også noget bling-bling, ikke? Fedt, fedt, fedt. En Tyler Hero. Ja. Ned på hunken. Skal jeg ikke lige? Nej, jeg åbner lidt flor. Jeg prøver ved det klip her. Sådan der. Kom. Åbner vi. Paul George. Vil du holde igen? Bum. Hold lige, som jeg har vist dig. Kan du lige se den røde her? Den røde. Paul George. Hold den stille. Det er. Okay, vi får hostet. Jeg er helt sådan. De Andre Hunter. Åh. Åh, vent lidt, Flora. Hvad er det? Wow. Ej, vent lidt. Skal vi tjekke noget? PJ. Washington. Ej, Crusade. Fedt. Fedt. De er fede. Vent lidt, skat. Skat. Ja. Så ser vi Crusade. Fedt kort. Ned i bunken. Bum. Og selvfølgelig, det hele bliver slivet her. Hvad skal vi tjekke videre? Vi sliver det hele her bagefter. En Kobe White. Kobe White Bulls, og den sidste, hvad er det her? Den er også bling-bling. Kendrick Nunn. Fedt. Skal vi fortsætte? Og vi åbner næste pakke uden for billedet. Det er nemmest ikke, skat. Skal jeg åbne den? Nej, jeg vil gerne. Du kan også åbne den hængen, så kan folk se, når man åbner. Du kan vise, hvordan man åbner sådan en pakke. Men når man er sådan her, og skal man bare... Og husk, man skal være forsigtig med hjørnerne. Og skal bare lige se billedet her, når jeg åbner. Og kan vi se her, skal vi lige en lille teaser. Der er også en Kobe White, kan jeg se. Stille og roligt. Nej, her. Flor. Det er fordi, man skal passe på hjørnerne. Kan lige slip. Men jeg passer også på hjørnerne. Man skal passe på hjørnerne. Bum. Fordi tænk nu, hvis der er et mega sejt kort, og så er man ødelagt hjørnet. Bum. Hold den der. Men det plejer ikke at være et sejt kort. Plejer der ikke at være et sejt kort? Det skal der være. Ej, ja. Oh yes. Se, du ved at lære det rigtigt. Skal vi lige prøve igen her? Hvor man kører ned. Sådan lige en teaser. Du skal lidt længere ind nu. Kan du ikke lige sætte dig ned, skat? Det er lidt nemmere. Men jeg vil gerne sætte deroppe. Okay. Hold den her ind. Du skal holde den her. Kører du kort ned? Ja. Yeah.
Oh, det gør ikke noget. Russell Westbrook. Oh, der er lige nogen, der har skrevet her på med en kuglepind. Oh, nej. Hvor? Ej, det må du ikke sige for sjov, skat. Ej, Cameron. Hvad er det der? Jeg må ikke vise det nu. Stille og roligt. En rookie, DeAndre Hunter. 2 sekunder. Der er lige dem, der er væk så far her. Ja. Næste. Der er der ikke nogen, der har skrevet med en kuglepind. Her. Bum. Og der er glimmer på. Der er glimmer på den her Kobe White. Ja. Åbner okay. Lige vi. Åbner lige næste. Stille kan og roligt. Kan du se den her? Kom nu. Så kan jeg lige sætte nogle sponsor. Ja. Det er bekendt. Hvad? Og stille og roligt. Min far skal lige til opladning på fars telefon. Der skal lige et opladerstik i telefonen, ikke? Så ikke rør telefonen så meget, fordi ellers bliver man helt fuld, når man tager med. Lige det ryster. Ja. Skal vi lige åbne her? Sådan der. Så tager du kortene, skal. Og venner, viser kameraet. Stille og roligt. Så tager vi din første. Vælg lidt. Ikke vis det næste. Gem det. Gem det, skat. Bum. En Kobe White. Vi kører videre. Nej, altså du må godt vise det hende. Bradley Beal. Så vælg lidt. Der kommer noget lækkert. Der kan jeg se noget prism. Skal vi se her. Der er bling bling her. Prøv lige vent. Kendrick Nunn. Nunn. Fedt. En fed prison her, rookie. Vi kører videre. Der er nogen, der er skrevet her på. Nej, der er ikke skrevet. Her ind med... Og den næste. Det er en recon. Eric Pascal. Ja, fedt. Det er meget sjovt at åbne det her. Hvad siger du, Flo? Du skal lige åbne den ind med kameraet her, skat. Basse. Og tålmodigheden ved den lille, den er ved at løbe lidt op nu her. Løbe lidt ud, hedder den. Jeg er ikke træt. Nej, okay. Så. Vi fortsætter. Vi har... Øj, pas på. Vi har 3 pakker. 2 pakker her, og 1 pakke der. 3 pakker tilbage, ikke? Ja, men far, hvad skal vi så lave bagefter? Så skal vi ud og købe flere basketkort. Så skal vi ud og købe mange flere basketkort, ikke? I dag? Nej, ikke i dag. Åbne lige stille rundt. Men hvad skal vi bagefter med alle de der 2 pakker? Tror du, vi må købe flere basketkort for mor? Oh, der er noget værd noget med den host. Der. Oh, der kommer noget. Du må ikke vise det. Stille og roligt. Vi viser 1 kort ad gangen. Der kommer et navn på en, vi kan udtale. Du må godt vise det herinde, skat. Hold den herinde, ikke? Jo. Ja. Prøv ind med dig. Rudy. De er meget bøjet, de her kort, synes jeg. Eller lidt buede. Ja. Næste. Øj. Vent lidt. En Jordan Poole. Hvad har vi her? Hvad har vi her? 2 sekunder. 2 sekunder. Darius Garland. Ikke noget nummeret. Vent lidt. Er du ikke bøjt, skat? Darius. Fedt kort. Jeg ved faktisk ikke, hvad hedder det her. Essentials. Og her. Gislep. Jackson Hayes i noget, ja, meget fedt design. Det kunne godt have været LeBron eller et eller andet, men sådan er det. Vi kører videre. Vi har 2 pakker tilbage i det her efterhånden en rigtig lang klip med
med min datter på 5 år, der er første gang, I skulle være med til at åbne. Live break lidt kort her. Og ja, vi kommer aldrig til at lave oprette et break group, kan jeg godt se. Det er ikke lige os. Du skal lige, Dorte, du skal have korten her. Vi åbner kun til eget behov. Diana Chronicles. Og det er ikke hold. Stille under. Hvad sagde med sjovt det navn der? Nå. Vi køder. Nikola Jokic. Øj, der kommer noget bling bling her. Stol. Brandon Clark. Ikke noget. 2 sekunder, Flo. Vi har lige den sidste her. James Harden. James Harden. Fedt, fedt, fedt. Nå, vi kører sidste pakke, ikke, Flo? Kører vi sidste pakke? Så kan du få lov til at vise sidste pakke nu, ved du det? Det får du lov til. Jeg skal bare åbne den her indskat, fordi folk kan ikke se, hvad der sker nemlig. Jeg så, du må ikke vise det med det bæreste kort. Du var en rigtig fed spiller. Skal vi prøve at vise? Du kan vise kortene. Herop til. Ja. Okay. Et navn, vi ikke kan udtale. Far, vil du ikke sige det til mig, så siger jeg det til dem? Jo, det kan jeg jo. Det er en Kyrie. Bum. Og her der er en Kobe White, den næste. Kan du vise den? En Kobe White. I noget base halløj her. Kan du godt lide ham? Kan du ikke lide ham? Nej. Så kan vi vise den næste. Det er en, hvad står der? Jared. Jared eller andet. Der er noget på der. Du har en busmand på. Hvor er din busmand? Nej, okay. Og så det sidste kort. Ikke hold den i hjørnet, Anna. Prøv at holde den her sådan. Sådan der. Prøv at tjekke den ud. Lidt op til kameraet. Ham der er spilleren, ikke? Det var ham der den sorte, der var helt vildt god i den sidste basketkamp. Det var. Og han scorede helt vildt mange mål. Hvad ved jeg sige? Lavede helt vildt mange point. Fedt. Rigtig fed stand også. Giannis. Rigtig, rigtig fedt. Prøv at vælge det. Skal vi se, hvor du er med til at sige farvel? Lige om lidt. Fedt, Giannis. Jeg ved faktisk ikke, hvad sådan et her kort jeg står i. Det kan vi lige tjekke ud her bagefter. Men det var umiddelbart det. Hvor vi breakede, live åbnede, kaldte det, hvad I vil. Åbnede, skal vi se her. Nu har du rykket til det hele. Pas. Hvor vi åbnede 2 hvad hedder det her? Boosters kasser eller andet. Og blasters. Bum. 3 af dem. Har vi åbnet. Og det var fedt, I gad at kigge med. Der var lidt flere kort her for noget status. Jeg skal nok lægge noget online her inde på basketkort.dk for break i BBB-bulen. Men ellers tak fordi I gad at kigge med, og det er ikke sidste gang, at vi åbner kort sammen, velskat. Skal vi ikke lige åbne den sidste her? Kan du lige vise det sidste? Det må du godt. Vil du være med igen til at åbne en anden gang, Flor? Ja. Ja. Jeg synes, du var mega god til det. Der er en med sleeve her. Der er sleeve, det ved du nu. Det er en Giannis. Noget symbols. Øj. Spænd. Jeg kan slippe. Giv slip. Noget. Vi behøver ikke en Trae Young, og jeg skal lige gå alle mine kort igennem. Der er sindssygt mange kort her fra David, men det tjekker vi lige ud. Men tak fordi I gad at kigge med, og vi ses næste gang. Og det var André og Flora fra basketkort.dk. Så vi ses. Vi ses. Kan du sige farvel? Hej hej. Hej, hej.